team contest. Ja, ind. Den er da så frisk. Det er ikke sikkert. You have 12 minutes here, and all the dogs have to wait. And when the first dog is home and have sit, then you can send the next dog. You can send the next dog. There is no one to set. You can send dog, but you have to look at your partner. And of course that day all small Münsterländer. Karsten? I think the man was sleeping. Ind. Jeg mener også. Til udstilling. Hvor meget har I ude? 10. 9 fugle og 1 rev. Okay. Fem nu. 6. Så er det tid, eller? Det gør jo ingenting. Men som lige de 2 fugle, de er ikke. Det er meget roligt. Nu rejser den til den ene side. AK. Dæk. Det er fint. Jeg håber. Ja, det kunne jeg se. Det skaber og det ved jeg, der er mange, der gør. Nu skulle vi høre Jens Marsen sige, at vi skulle gå langt på. Ja. Han vidste ikke, det var meningen. Nej. Så der var en med, kunne jeg sige. Og du har med en med korrekt ting. Ja. Da vi var færdige, så fandt jeg en kritik fra halvanden år siden med Jens Marsen. Ja, der sagde du godt, det var den samme der. Så var det Jens Marsen, så han ikke kendte den der. Det var sæt. Rigtig fint. Ja, jeg siger så, det gør det. Det er fandme ærgerligt, siger jeg. Det er fandme ærgerligt.
That's not good for my team. Jeg ved aldrig, om de 2 brune, de går også. Den dag til konkurrencen. Now he's sleeping again. Der er 2 mere. Nej, for han kommer 2. Der ligger 10 stykker vildt. Der ligger 10 det hele. Elisabeth har 3. Og lige spiller 3. Nej, 2. Har du 3? Ja, den kommer her. Ja, den gælder. Elisabeth's Den gælder dog. ikke. Pick up 2. It's good, it's point. Echo. Last one. Jeg kan sige det